velkommen til Als Revy. Med opstart i 1969 har Als Revyen hvert år med ganske få undtagelser serveret sønderjysk humor og satire. Gennem optræden af skiftende lokale amatørskuespillere. Aktuelt foregår finpudsning af årets revy med titlen Gas, Gys og Galskab. Der med premiere 9. marts og de følgende dage serveres 4 forestillinger i kultursalen ved Augustenborg-hallerne. DK Syd har formand for Als Revy, Kasper Kæler Petersen, i studiet, hvor han fortæller om forberedelser og udfordringer op til årets revy, der i lighed med tidligere år har god opbakning med tilbagevendende sponsorer og udsalgte forestillinger. I år der er titlen for Als Revyen Gas, Gys og Galskab. Og man kan så høre lidt fra titlen, at den ligger jo op til, at vi kommer ind på de her samtidsemner som inflation og energikrise og lidt uro i verden. Og det er jo også det generelt revy skal belyse, de her politiske og sociale samtidsproblemer, der er. Men udover selvfølgelig de her store emner som inflation og energikrise, så rammer vi jo også vidt og bredt rundt omkring af de her forskellige ting, der påvirker danskernes dagligdag, hvad end det er lokalt eller nationalt. Så der er noget for publikum, hver især ligesom at kunne måske enten spejle sig i, eller også noget, man kan genkende fra sin dagligdag. Samtalen med formanden krydses med uddrag fra tidligere års forestillinger. Moin Helmut, din pølse tyske. Ja, hvordan går det? Jamen, det går fint. Ja. Jeg vil lære dansk, så jeg kan blive her i Danmark. I danskere jo mangler jo arbejdskraft. Og jeg kan godt lide at arbejde 37 timer ugen. Bedre end i Tyskland. Hvad er det, du spiser? Ja, nu skal du jo se, Helmut. Det er jo et stykke med rullepølse, og så er det et stykke med hamburger. Det har Helmut jo små med kærlighed til mig. Hvad? At det er et stykke med rullepølse og en hamburgerryggen, da. Som klein måtte jeg have gesmidt med livet. Nå, så hvad? Ja, nej du, det så du, den lader du blive ud i slaveri. Hvad laver du i weekenden? Jamen, nu skal du høre, du. Jeg har da været ufor med en ny græsklippe. Den gamle, den kunne slet med, du. Alles kaputt, du. Så det må den nyt her, jo. Hey, Jungs! Hvad så? Hey. Hvad snakker I om, eh? Jeg prøver at forklare Helmut her, at jeg var ude at få med en ny græsklippe her i weekend. Men han er jo helt blank, du. Han forstår ingenting. Nej, Helmut. Det er en kras slagermaskine, eh? Du ved, jeg kan jo mange sprog, jeg har været i mange lande, ikke? Jeg kan sige det på engelsk, jeg kan sige det på tysk, jeg kan da sige det på polsk. Jamen, det står ikke noget om det her i min tyske ordbog. Åh, nej. Hey, du. Har du ikke brød med i dag, eller hvad? Nej, jeg fester. Feste? Det kan du sgu da gøre, når du kommer hjem. Men du er faste. Ej, ja, du kan jo kalde det, hvad du vil, men ja. Ved du hvad? Der er en eller anden tumpe udlænding herude, der er kørt ind i min kofange. Lav en stor bule, ikke? Ej, ja, så jeg skal ringe til min fætter, han er mekaniker. Ja. Ja. Oh. Habibi, så glad, eh? Hvad er det, han siger? Ja, det er jo en, der har kørt en bøjle i hans kofanger derude. Skal vi til at fange ku selv? Helmut, nu irriterer du mig altså. Du gæs mig af en kæks, du. Du jogger med over småkassen. Nu må du fandme lige holde op. Hvor skal du lige? Hvad laver Habib med sit hår ud fra sin hat? Det er hans hestehale. Færdhedsvans. Jeg er ikke forstået. Jeg lærer aldrig det danske sprog. Aldrig. Nej, Jungs. Pause er slut. Nej. Lad os komme ind og få omskåret i svin, eh? Ja. Als Revyen, det er jo en frivillig forening, som holder til huse i Augustenborg, hvor vi opfører hvert år vores revyforestilling den anden weekend i marts i Kultursalen. I Als Revyen, der er vi omkring 35-40 frivillige ildsjæle, der alle sammen arbejder for at lave nogle rigtig gode revyforestillinger i Kultursalen i Augustenborg-hallerne. Og udover selvfølgelig skuespillere og bands, som man jo ser, når man ender til revyen, så er der også rigtig mange engagerede mennesker bag ved scenen, som alle
arbejder rigtig hårdt for at få en revyforestilling op at stå, og det er jo alt lige fra alle vores tekstforfattere, der er med til at skrive vores revy, og så er der jo også kostymedamerne, der er jo noget teknik og lyd og lys, og så har vi også alle vores rigtig dygtige scenefolk, der er bag ved scenen, der både hjælper med kostymer og rekvisitter og få dem ind og ud, og sørger faktisk, at skuespillerne på scenen faktisk kan få lov til at fremføre den her rigtig gode revy, som vi har fået lavet. Så er der nemlig alle de her mennesker rundt om revyen, der er med til at få det op at stå. Så det er et stort samarbejde, hvor vi alle sammen hjælper hinanden i fællesskab med at lave en rigtig god revyforestilling. Og velkommen til Mohammeds Home Party! Og tak til dig, Smufti, fordi vi måtte komme i din flot hus her i dag. Jamen, det var da bare så lidt, du ved, ikke? Det var faktisk rigtig meget så lidt, ikke? Ja. Og ved du hvad, der kommer også couscous-kebab senere, hvis du bliver sulten, ikke, min ven? Nøj, det vil jeg glæde mig meget til. Ja, det skal du også da. Ja, Hassan, han skulle også være her i dag. Jamen, hvor er Hassan hen? Hvor er Hassan hen? Åh, Hassan! Åh, Hassan! Salamu alaikum, salam! Salamu alaikum, min ven! Kæfi, det var hat andet, det var hat andet. Velkommen. Hvad, Bibis? Jeg har taget min kuffert med i dag, som indeholder en samling af de fineste sten. Sten? Ja, så når I inviterer til stening af jeres koner, jeres kærester, jeres kusiner eller andre usømmelige kvinder, så bliver det en kæmpe succes. Mohammed, er du begyndt at lave sort arbejde? Nej, Hassan. Det er et AEI-princip. Et AEI-princip? Hvad er det, Mohammed? Det står for anden etnisk indkomst, AEI. Nej. Bro. Nej, det hedder herkomst. Det hedder anden etnisk herkomst. Nej, anden etnisk indkomst. Nej, det hedder anden etnisk herkomst. Det hedder indkomst. Ja, okay. Det lyder som en rigtig god idé. Ja. Det vil jeg tage med hjem til Rønhave Pizzeria. Ja, det lyder godt, ja. Mohammed, jeg har spørgsmål. Ja. Jamen, bare skyd løs, Hassan. Ja, så længe du skyder med din kalashnikov igen. Nej, det må du ikke gøre. Nej. Mohammed, ja. Min kusine, hun nægter at gifte sig med mig. Nej. Så hvilken slags sten skal jeg kaste på hende? Du er meget, meget heldig, Hassan. Lige nu der har jeg tilbudt på fætter kusinesten. Ja, du kører to poser, så får du 25% i rabat. 25? Ja, så skal du nok sige ja til at blive din stenbrud. Ja, 25% det er jo helt... det er rigtig, rigtig halv pris, ja, Mohammed. Ja. Dem tager jeg. Smufti. Hvad så der? Kommer du at hjælpe med at kaste sten på hendes satans krop? Du ved, at der faktisk ikke er noget, jeg hellere vil, end at kaste sten på folk. Det ved du godt, ikke? Men husk nu, jeg kan ikke onsdag, ikke? Du ved, jeg spiller fodbold med alle mine venner, ikke? Nej, ja, det går ikke. Og ved du hvad? Så ved jeg faktisk overhovedet ikke noget som helst om det der med at kaste sten på folk. Altså, jeg ved det faktisk ikke. Kan du hjælpe mig? Smufti, der kan jeg hjælpe dig. Kan du hjælpe mig? Ja, fordi hver torsdag aften på aftenskole, der underviser jeg i stening for nybegynder. Skal du med, bro? Spørg dig selv. Selvfølgelig skal jeg med, min ven. Skal jeg spørge mig selv? Hæ? Nej, du skal ikke spørge dig selv, du ved, det er street slang, ikke? Okay. Only street slang, du ved, ikke? Men Smufti, skal du ikke købe nogen sten? Hvad, mig? Ja. Nej, det har jeg slet ikke råd til den der sten der, det har jeg faktisk ikke, nej. Du ved, staten, de har skåret i min solide indkomst, du ved, min kontanthjælp, ikke? Ja, altså, så jeg har ikke engang råd til, jeg skal arbejde for min Gucci og alt muligt, jeg ved simpelthen ikke, hvad der sker, altså, så jeg har simpelthen ikke råd, jeg har ikke råd til din sten, det har jeg ikke. Smufti, jeg har også brugte sten. Brugte sten? Ja, den har kun haft en ejer, den har kun en lille skræmme, det er ellers kusum ny. Den er ordentligt syg, den der sten er ordentligt syg, du ved, men er den dyr, eller hvad siger du? Nej, jeg har slogan. Køb sten ved Sahid, så går du ikke fallit. Nej. Den er ordentligt syg, den der slogan der. Den er faktisk rigtig syg. Jeg kan godt lide den. Men du hedder egentlig ikke Sahid. Nej, jeg kunne ikke finde noget, der rimer på Mohammed. Nå, så forstår jeg meget bedre, du. Så forstår jeg meget bedre. Spørg dig selv, ikke? Spørg dig selv. Skal jeg spørge mig selv, Smufti? Er du dum eller hvad? Det er virkelig, du har snakket. Er du dum eller hvad? Voilà. Jeg har lige sagt til dig, at du skal... Du ved bare, det er bare street slang. Du skal ikke... Nå. Ja. Nå. Ja. Mohammed, ja. Min kone i går, hun er rigtig øjsen. Ej. Ja, hun er rigtig skruk. Hun render rundt med alle mine fodboldvenner overhovedet. Jeg ved ikke, hvad de laver derhjemme, vel? Nej, så ved du hvad? Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg ved ikke, hvilken sten jeg skal bruge. Du ved, min forhold, den er totalt ustabil. Stabil grus, Smufti! Stabil grus! Ordentlig syg, mand. Mohammed! Ja, Hassan. Tager du MobilePay? Hassan, jeg tager det hele. Jeg tager MobilePay, jeg tager din kone, jeg tager din alufælge. Nej. Ikke min ærlige fælge. Undskyld. Habibi. Nej. Nu kommer min kone hjem. Smufti, jeg glæder mig til at møde din kone. Du skal ikke glæde dig til at møde min kone. Nå, hvor sagde du, hun kom fra?
Nå, du ved, det er en lang historie. Nå, okay. Nej, du ved, der er ikke engang særlig mange i Danmark, der kan forstå, hvad hun siger. Nå, okay. Nej, hun kan ikke finde ud af at integrere sig i vores samfund, du ved. Mm. Nej, og det er alt sammen fordi, du ved, hun kommer ud fra sådan en landsby, du ved, langt ud på land. Det ved du godt, ikke? Ja, ja. Altså, hvad deler det for en masse sko, det steg ud i gang? Det er til at komme ind for det, ikke? Så har du røgeri her, mand. Så, ikke? Ved du hvad? Du skal bare gå med burka, ikke? Og så skal du bare respektere din mand. Altså, hvor tit skal jeg sige det til dig, eller hvad? Altså, hvad har du gang i her? Helt ærligt, så... hvad tror du, du har gang i? Og I kan dæmme godt få det ryddet op nu. Så spørger du bare dig selv, ikke? Bare spørg dig selv, ikke? Det er godt med jer. Du skal spørge dig selv. Det er sharia-lovgivningen, der siger, du skal opføre dig. Sharia? Ved du hvad, I når sharia-tosse er i? Ur min stue! Nej. Ur min stue, hold dig sammen! Det kan eddermame godt sige det. Det gør dig ondt, det der, altså. Gud for dem ikke går for hovedet, ikke? Hvad? Hvorfor gør du det der? Jeg spørger dig selv, bror. I Alsrevyen 2023, der er vi 7 skuespillere på scenen. Der er nogle genganger, men vi har også 2 nye skuespillere med. Fordi som altid, så er der fra år til år en smule udskiftning i vores skuespillere på scenen. Og den måde, vi finder de nye skuespillere på, det er, at vi i løbet af efteråret, når vi er ved at sætte vores hold, så finder vi ud af, hvad vi har brug for af skuespillere til scenen. Og så afholder vi vores audition der, hvor at interesserede de kan komme og få lov til at og vise, hvad de kan, sådan både skuespilsmæssigt og sangmæssigt. Og så har vi den her audition-proces, hvor vi så finder de nye medlemmer til vores aktørgruppe, som så får lov til at være med til at lave revy på scenen. Gucci, kom. Ej, altså nu simpelthen lige styrer dig lidt her. Så kan du sætte sig, mor. Lisa! Gud, hej Rebecca! Hej! Var det godt at se dig? Ja, i lige måde. Det er ikke lige hver dag, men lige løber det dig, hva'? Altså, er det da godt, at vi er blevet venner på Facebook, så ja. Kan jeg rigtig følge med i, hvad der er noget, der laver. Vi kan lige tage et billede til Facebook. Svil! Så! Sæt sig, mor! Sæt! Okay, så. Tak for det. Hvordan går det ellers? Men er altså blevet ordentligt rask, eller hvad? Rask? Har der været syg? Altså, du har lavet et opslag ind på Facebook, hvor du sad ved hospitalet. Skal nu sidder jeg her og venter igen? Ach, Lisa, min cykel punkterede sig igen for at få en kop kaffe. Ej, så fejler du slet ikke noget. Nej. Så sæt dig dog ned! Overhovedet ikke! Jeg er lidt glad for her. Ja, og jeg må lige kondolere for dit tab. Jeg læste på Facebook. Jeg blev så ked af det. Jamen, ved du hvad? Han var også blevet gammel. Ikke? Altså 87 år. Altså, det måtte jo ske på et tidspunkt. Det var bare sådan en fin tekst. Jeg begyndte næsten at græde, da jeg læste den. Er det rigtigt? Ja, specielt det der med, at nu slipper du for livets trædemølle. Godt nok poetisk. Jamen, lidt poetisk har man jo lov at være, Rebecca. Ja, og alle de blomster og hjerter, du havde pyntet dit opslag med, og likesne. Wow. Ja, det var helt vildt. Jeg havde fået 167 kommentarer og 600 likes. Så jeg skrev R.I.P. og pyntede det med en masse hjerter. Sæt dig nu! 87 år, det er godt nok en høj alder. Så kender man mange, hva'? Gik begravelsen godt? Ja, det gik så fint. Vi begravede ham da bare nede i baghaven. I baghaven? Må man godt det? Er der ikke regler for det? Det ved jeg da ikke noget om, Rebecca. Vi gjorde det da bare. Jamen alligevel. Sæt! Baghaven? Ja. Dyrlægen sagde, at det var helt normalt. Det var også ham, der havde regnet det 87 år om til mennesker, og så hold kæft, hun! Dyrlægen, jamen er ikke din svigerfar, der er død? Ej, Rebecca, er du helt gugeluk, eller hvad? Det er da min datters hamster, Henning. Gucci, kom her! Vi ses, Rebecca. Hej, hej! Interessen for at være skuespiller i Alsrevyen, det er lidt varierende. Nogle gange, når vi holder audition, så oplever vi, at der kommer rigtig mange, og nogle gange kommer der ikke så mange. Det er lidt forskelligt. Det er ikke helt til at vide, hvad det er. Nogle gange så har vi brug for mandlige skuespillere, og så kommer der ikke nogen mandlige, og så skal vi søge over 2 runder. Og andre gange, så kommer bare de perfekte personer, som lige passer ind, og det er vi selvfølgelig rigtig glade for. Så det er aldrig til at vide, så det er jo altid en udfordring, når vi skal finde nye skuespillere. Men det lykkes altid i sidste ende, og vi plejer at få et rigtig fint hold op at stå, som også har en god kemi. Og det er i hvert fald også tilfældet i år, hvor
hvor vi de 7 skuespillere i aktørgruppen faktisk har det rigtig godt indbyrdes og har et rigtig godt fællesskab. Hvad satan, Gunne? Jamen. Sæt du her? Hvad er det sket? En og to, der er lige blevet gift. Ja. Er der kommet en slange i paradis, eller hvad? Nej. Men der er mogulig. Nej, det er kun den anaconda, det skal være det jo. Nå, ja. Men da jeg tænkte over, så er det måske mere slangetemmes, der er noget galt med. Nej. Jeg kom lige her fra pølsevogn, Auto. Jeg blev simpelthen nødt til lidt væk hjemmefra. Nå, hun er sådan lige det sexmonster. Du kan holde til det jo. Nej, du misforstår du. Hvilken mand kan der få for mig sex? At de 4-5-6 gange om en dag, det kan jeg som en sav til. Hvad sagde han, Gunnar? Jo, man kan da godt træne sig op, tænker jeg. Og det er vel heldigt med at forspille hver gang, så. For så er det da rundt, jo. Nej, ved du hvad? Nogle gange, så bruger jeg jo 2 minutter. Andre gang, så kan det rigtig stærkt. Jo, men... Fortæl dig lidt mere, altså jeg tænker, altså jeg gjort lidt til navn. I hvert fald ikke til så mange. Det er jo ikke fordi hun ikke kan lave mig, vel? Nej, det kan jeg jo godt se, Gunne. Nå, nej, men det er jo hun vil have os til at lave som kanin, ikke du? Ja, ikke kun over sexfront, jo, men over ham og ham, det. Lav som... Lav som kanin, ikke? Hvad ja. Mener med det egentlig? Ja, det er da kål i lang bane, mand. Hun køffer rødkål og hvidkål. Rosenkål og blomkål. Hun køffer noget frost, hun køffer frisk, hun hakker. Hun putter det i glas. De alle steg, jeg kan simpelthen ikke mene det. Satan, så kan jeg da godt forstå, du. Nej, du! Stam kun i hen ved pølsevogn, mand. Ja, ikke hvad? Jo. Jeg kommer helt til svækken, Nato. Ja, det kan jeg godt se, du. Men hvad er problemet egentlig? Du har fed pøls, og så vidt jeg kan høre, så giver du over pøls. Jo, men gurlig du. Hun blev jo stegtosset, hvad jeg gav fiste hjem. Ja. Så jeg skal jo have fundet en eller anden undskyldning til, hvorfor jeg er hjemme egentlig. Nå, men under anden tid kan man også sige, du kommer jo af med et tryk, hvor mange måde kan jeg ligesom lægge mærke til her. Ja, men hun blev jo så dævlens mistroisk, du, hvad alle er hjemme i. Ja. Så jeg skal jo have fundet noget hjælp andet, for min kroppe er helt i. Ja, vi vil bare nu tro af, nu har jeg fattet, hvad du mener. Ja. Nu skal du høre her, Gunne, jeg kan hjælpe dig. Du skal have lært at klemme balle godt sammen. Bare tryk til. Sådan. Ja, mere nu. Sådan det. Og når du så har fuldstændig... Det er sådan alt jo, ikke? Ja. Helt det kan jeg jo se, jo. Ja, det er det. Så er det i din lille karotbil, det, og så til kvæst. Fuld hammer. Ja, fanden skete i kvæsterne, skete alle et skid. Har du hørt det? Nej. Erik Lauritsen henne i. Ja. Han har fanden gammel at få nu af, ved du hvad, der er jo ikke biogas nok derude til at skide. Ja. Vi sender byrådet derude, og vi sender alle borgere derude med deres tarmgas. Nå. Og ved du hvad det vilde er, det er sgu da penge i det ski. Ej ja. Du får 50 kroner hver gang. Så smut er du da. Nej, prøv at vente. Fordi han har opfundet noget slogan. Har han det? Det er han god til. Han er fandme møgfri. Hvad var det nu? Lad ikke din bruder komme og træs. Kom ud og arme ham i kværs. Hvad sagde han, det er det? I år der er Christina igen vores instruktør, som hun har været siden 2019, og vi er rigtig glade for vores samarbejde med Christina. Hun er en ildsjæl inden for amatørteaterscene-verden, og hun kommer med et rigtig fint indspark til den kreative proces til Altsrevyen, og har altid rigtig gode vinkler og måder at få skuespillerne i gang på, så vi får lavet en rigtig god forestilling. Oh yeah, and I have met my destiny in
is always repeating itself. Give me a man after midnight. Won't somebody help me chase the shadows away? Give me a man after midnight. Take me through the darkness, through the break of the day. Money must be funny in a rich man's world. Money, always sunny in a rich man's world. Ah, all the things I could do if I had a little money in a rich man's world. Thank you.
ikke lært noget hjemmefra, eller hvad? Kan du ikke sige enten æbæ, bu, bø? Jo. Nå, så kom da i gang med at rydde op for pokker. Skal du? Aldrig set noget lignende. For du havde vel ikke forestillet dig, at jeg skulle gå og rydde op efter dig hele natten? Nej, selvfølgelig. Nå, godt. Begynder det at ligne lidt. Så kan du godt smutte ind og ringe til politiet. Nej, stop. Kom tilbage. Kom tilbage, sagde jeg. Kan du se den her? Ja. Den er grim. Den er næsten lige så grim som min svigermor. Det er hende, der har givet mig. Og ved du hvad? Den tager du med. Pisse af med dig. Så fik jeg en god undskyldning for at komme af med den. Hey, hey, du skal lige have den her med os. Der er selvfølgelig nogle økonomiske udgifter forbundet med at få sådan en revy på ben. Det er et meget stort projekt, der kræver rigtig mange ressourcer. Og på den økonomiske side, så er vi rigtig glade for den hjælp, vi får fra vores sponsorer. Vi har rigtig mange gode sponsorer, der i mange år har støttet os i at lave rigtig dejlige og flotte revyforestillinger i Kultursalen i Augustenborg. Og uden deres hjælp, så ville det slet ikke være muligt at lave de revyforestillinger, vi laver. Så de skal have en rigtig stor tak, alle vores sponsorer, for al den hjælp, de har givet os igennem årene, og fortsat bliver ved med at give os. Det er vi rigtig glade for. Er det navnet? Ja. Det er interesseret i navkjø. Kålpøls. Eller Jakaborg. Shhh. Vi skal være helt stille. Er vi gerne med lidt tofu? Holde øje med os alle sammen. Tofu, det jagte skole, ældrecenter, plejehjem, jeg selv arbejdspladsen. Det er totalt forbudt at spise kyr. Men i nat, det havde vores allieret overfløjende område her. Og droppet 800 kilo kvalitetskålpøls. Og 500 kilo Jakaborg. Ja, det hele det land ned ved mos, ja. Det var så smukt. Og se den her Jakaborg flyve med vi faldskæmmer hele muligt tjavs. Med smuk nattehimmel som baggrund. Operation Knackwurst var en succes. Jeg kommer jo fra modstandsgruppe. Pølsemix. Ja. Vi er en blandet gruppe af kvinder og mænd. Men fælles for det er, at vi alle sammen kæmper for ret til at spise kød igen. Og vi skyer ingen midler. Sidste nat. Det var der jo navn fra en gruppe, der afspurgte et veganevogntog. Med kikærter og linsesup. Ja, efter afspurgningen, der måtte vi jo desære sig i navn af vores kammerater over Sund til Sverige. Et tofumilits var lige halen. Ja, desværre så måtte vi jo så hente dem hjem igen, for en situation i Sverige, den er jo møg vand herhjemme. Shhh. Jeg skal lige have hørt navn. Nå, det er bare ungdomsgruppe, der er ved at være Vivaldi. Ja, de fire måltider, ja. På pølsehorn, ja. Men i nat, der slæb vi til igen. Når jeg tog for mig lidt, de havde deres årlige tarselbog an i Plantorama. Er det navnet? Ja! Det er interesseret i nok kyr. Eller bacon er det jo faktisk. Glad med. Er det kun af 4 kroner, du skylder, og I ikke har mad til jeres børn? Ved du hvad, de 4 kroner, de skal bare være indbetalt inden i morgen. Farvel og tak. Scheisse, Wolfgang. Nu er der svindlet for rigtig mange penge, og jeg bliver så sauerkraut, når folk de fusker på den måde. Skal vi advare de dænen, Wolfgang? Ja, det bør vi nok. Okay, ja. Du har fået fat i skattevæsenet Danmark. Du har nu følgende muligheder. Ja! Tast 1, hvis du har ringet forkert. Tast 2, hvis du vil have personligt.
verstehe nicht, was das bedeutet. Ich habe keine Ahnung. Tast 3. Wolfgang, ich verstehe nicht, was das Röte und Wieder bedeutet. Hier. Connie, jeg synes det, men vi har lavet så meget i dag. Ja, jeg er helt svedt, altså. Er det ikke ved at være tid, vi holder fri? Jo, lad os bare få en klokken er vist også blevet 2, jeg ikke? Jeg sætter lige telefonsvaren på. Ja, tak. Vi beklager ventetiden. Telefontiden er desværre over for i dag. Men du kan kontakte os igen på dette telefonnummer inden for vores normale åbningstider. Verdammte dinen! Und wir ring. Und die Dänen bin so dumm, aber wir sind sehr klug, und wie ein Deutscher immer ist. Und wir waren immer wieder auf die Dänen so die rüber, und wir nimm dich bei der Hand, weil ich mag, und wir sagen, es ist nicht unser Geld, la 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 la. Es ist nicht unser Geld, la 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 la. Es ist nicht unser Geld, la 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 la. Sidste års billetsal bar jo meget præg af, at vi var lige kommet over coronaen. Så vi fik ikke solgt lige så mange billetter, som vi havde gjort de foregående år. Så vores forhåbning i år, det er selvfølgelig, at flere og flere mennesker også har fået lagt coronaen bag sig, og også føler sig klar til at komme ud og opleve noget kultur, og få en god oplevelse. Ja, nu går jeg så ned i dagcenteret. Da jeg begyndte at komme et par gange i ugen. Det er vældig festligt. Det eneste minus, det er så fuld af sådan gamle røvhuller. Jeg giver dem altså ikke. Jeg er jo mest til unge mennesker. Det ved I jo alle sammen derude, ikke sandt? Ja, og så, men altså, det kan nu også være meget fint, for man får jo varm mad dernede, og det kan jeg jo godt lide. Jeg skal ikke selv bøvle med opvasken. Det har jo sine kvaliteter helt i sig selv, der. Altså, ja, og det er godt nok blød mad det meste af det, fordi mange af dem... Daggraus her! Goddag, Svend Erik. Ja. Samal lige. Hvad er det der for en tingest du har? Oh. Det er min telefon. Nej, nå. Den tingest det. Nå, stangen? Ja. Ja, de hedder en selfie-stang. Selfie-stang? Ja, en ja. Selfie-stang. Hvad kan den? Ja, den sidder telefonen jo fast på, ikke sandt? Ja, det er fordi, at jeg går og filmer alt, hvad jeg laver. Jeg har jo fået min egen YouTube-kanal. Så lægger jeg det op der. YouTube? Ja. Hvad er det lige moderne? Det er det, skam også. Det er det. Ved du hvad, jeg har jo gået et stykke tid og tænkt på, at det var ved at være på tid, jeg blev lidt digitaliseret, ikke sandt? Ja, så det har jeg jo fået Redvan til at hjælpe mig med, ikke sandt? Det går så fint. Redvan? Ja, det er ham, min syrisk flygtning. Nå, mit lille integrationsprojekt. Nå. Ja. Ja. Det har han lige ordnet for mig. Det var vældig hurtigt. Ja, det, ja. Det er helt utroligt, hvad de unge mennesker, de kan. Ja. Åh, ja. Det har du da vel gået ret i. Og smart, det lyder da helt. Ja, sigt, han er både ung og smart. Det er helt fikst, du. Puh, jeg har fået integreret ham tit, du. Nå, det er en pågående proces, må man sige. Ja. Jo. Man skal jo fylde tiden med noget, når ikke man tager herned og spiser, ikke sandt? Ja, ja, det er da rigtigt, ja. Men så går jeg over og filmer, og ved du hvad, det er så smart. Det kræver ikke meget andet end telefon og kamera, tænke. Mm-hmm. Nej, og det har jeg jo. Ja, det må jeg holde dig op, ja. Ikke sandt? Ja, ja, du kan lige få lov at vink. Hej, hej. Jeg har jo dagligt mange seere, vil jeg sige dig. Du behøver ikke mere. Nej, så... Du skræmmer dem bare væk, jo. Men altså, ved du hvad? Det aller bedste ved det her, det er. Ja. Ved du? Nej. Nå, hvorfor siger du så ja? Ja. Ja, det ved jeg sgu heller, at du. Nu skal jeg fortælle dig, hvad det bedste er. Man kan tjene penge på det. Tjene penge? Yep, hvordan man, det? Jamen altså, det er jo faktisk sådan, at jeg tjener flere penge nu, end jeg gjorde dengang, jeg arbejdede. Nej. Jo.
Det er vældig smart. Hvad tjener du penge på, om jeg må stå her og spørge jer dig? Jamen, Svend Erik, jeg tror ikke, du kan tåle nerven og få at vide, hvad jeg tjener penge på gennem tiden nå, nu. Nå, det ved jeg da. Nej, ved du hvad, det går da helt galt for dig nu. Så skal vi til at ringe efter ambulancen og genoplivende, hvad har vi alt. Det giver vi til. Ja. Svend Erik, nu skal jeg fortælle dig det. Det er på reklamer. Nå, ja. Hvad reklamerer du for dig? Jamen, i dag har jeg lige reklameret for Loyal. Royal? Nej, Loyal. Nå, Loyal. Det, nå, ja. Det er sådan noget, der laver rynkecreme, nu ved I nok. Nå, ja. Det er det, ja. De lugter lidt. Men altså, så tager jeg bare noget rynkecreme, og så sidder jeg og smører det i ansigtet, mens jeg filmer det, ikke sandt? Og så sidder jeg og siger, jeg får sådan en dejlig, fin hud af det, og sådan noget. Altså, jeg bliver jo nødt til at snyde lidt, ikke? Fordi det er det her rynkecreme. Jeg ved sgu ikke helt, hvor galt det virker i mine alder mere. Men altså, det går nu nok med det. Så kan jeg jo da lige sådan... Jamen, hvordan snører du da? Det skal jeg vise dig. Det er simpelthen det mest smart i hele verden. Jeg har fundet sådan en lille klemme. Ikke? Så sætter jeg den om i nakken. Og ser du jo, så er det fuldstændig som der var 18. Lige så stram og fin, kan du se det? Ja. Det er godt nok stramt der. Ja, det er det. Hold da. Ja. Det er så vældigt. Ja, det ser godt ud. Ja, det gør det. Jeg tager den lige af igen, for ved du hvad, Svend Erik, den kan godt være lidt hård her siden lige om, ikke? Men altså, jeg tjener en skilling på det, og der er der aldrig gået krummer af mig for lige at sætte en klemhist og pisse og tjene en lille skilling, hvis du forstår sådan en. Ja, nej. Nej. Altså. Lige. Nå, det tjener du penge, eller hvad? Ja. Hvem har du ellers aftale med dig? Jo, det skal jeg fortælle dig. I morgen så skal jeg filme sådan noget med sådan noget, hvor man kan få sådan større læber af. Det er blevet så moderne at have store kysttøj i dag. Så du skal rigtigt have sprøjtet snart stars ind i din læbe. Nej, det skal der rigtig nok ikke, Svend Erik. Nej. Det skal jeg da ikke. Jeg er da en naturlig pige. Nej, så noget, det gør jeg mig ikke i. Jeg smører bare noget på, og så bliver læberen sådan helt stor og sådan helt. Ikke også? Hvad laver du? Sæt dig derned, din gammel stjamp. Du er for gammel, Svend Erik. Det har jeg da sovet til dig så mange gange. Nu hold op med det der pjat der. Ja, og ved du hvad? Så skal jeg reklamere for noget, der hedder Corrigataps. Corrigataps? Corrigataps. Ja. Det er sådan noget, man renser sit gebis i. Nå, det er det, det er. Ja. Det er vældig smart. Nå. Ja. Nej, hold. Ja. Så du tager altså dit gebis ud, mens du filmer over dig selv. Altså, Svend Erik, sig mig, du tabte helt bag den rollator der, eller hvad sker der for dig? Mine tænder er da ægte. Er det? Det er det, ja. Nej. Jeg gør noget, der er meget smartere. Jeg bruger Grausens tænder. Herr Grause? Ja. Nå, så han er altså med over skærmen, når du skal til at filme, eller hvad? Nej, han er der. Ej, han har været død i flere år. Er han det? Ja, nu se. Jeg har da bare gemt hans tænder. Ikke? Jamen, hvordan er han død i der? Ja, det er der ved at være på os. Svend Erik, jeg har så hjælp. Sygeplejersken, hjælp! Vi har premiere på årets Altsrevy 2023, Gasgys og Galskab, den 9. marts i Kultursalen i Augustenborghallerne, og så spiller vi 4 forestillinger i det hele, til og med søndag den 12. marts. Jeg indkaldte jer til møde her i dag, altså nødt til at have en snak om telefoner og om jeres børn. Og ja, det gælder også William, Jens og Søren, Sofie, Mads og Jørn. Deres telefoner bipper løs, og jeg bliver forstyrret. Så ja. Er det din?
jeg end i går tror. Det er mor. Hej, skat. Ja, ja, men det er jo... Nej, du må ikke tage til mig nu. Nej, nej. Ja, du må gerne spise de der boller, ja. Det er okay, ikke også? Men nej, ingen is. Nej. Ved du, mor, lige midt i et møde henne på arbejde, ikke også, skat? Ja, så vi ses om en times tid eller sådan, når jeg er hjemme, ikke også? Det er godt, skat. Hej, hej. Så reglen er, telefonen bliver hjem, eller i tasken uden lyd, ikke at forglem. Jeg orker ikke mere, nu det nok. Jeg må have ro i klassen, før jeg går amok. Det må jeg undskylde, det er min arbejdstelefon her. Det er Hanne. Ja, hej. Ja, Stine, ja, ja, det er Malies mor, ikke også? Ja, du vil gerne have en snak om det larmer i klassen. Ja, ved du hvad, det er lidt sjovt, du ringer lige nu, ikke også? Vi er midt i forældremødet, men jeg går ud for, at du ikke har fået tjekket intranettet. Nej, ja, men ved du hvad, ja, du kan godt nå det, ja, det kan du sikkert godt, ja. Vi er nede i klasseværelset, ja, det er godt, det er godt, ja. Okay, hej, hej. Deres telefoner bipper løs. Forstyrrer det så meget. Ja. Så. Det er okay med søndag. Vi ses klokken 14. Jeg er lige midt i et møde. Hej. Mit ønske. Mit håb. At I vil lytte til mit råb. Jeg tænker. Lige et match på Tinder. Nå, ja. Det der ved være et stykke tid siden, I blev skilt, da du kom på Tinder. Jeg kunne da godt lige swipe right der og sådan noget. Ha! Ja. Deres telefoner bipper løs, og jeg må råbe højere. Det gælder. Åh, ja. Oh, for pokker. Nu ringer den anden også. Nej, ved hvad, jeg tror altså... Ej, det må I undskylde ikke. Jeg tænker, I tager resten i plenum, ikke? Hej, hej. Vores storme gilder vil nu prøve at springe den nye raket. Han vil forsøge at ramme det hvide hus i USA, og dermed blive den største leder i hele verden. Det er den største dag i Nordkoreas historie. Nordkorea bliver den stærkeste magt, når Kim Jong-un har fået sat fod i sit krudt. Tangela, tænke hvad der tager over. Kugibon, angededa. Samjang, kugidan, tangeda. Bojatin, everin, maran. Søgedo, tænke hvad der var. Mada, sing, fodera. Trump. Bum, bum. Raketten er forstærket med et nyt hemmeligt atom, så den kan ramme den forfærdelige præsident Trump lige i røven. Sangil hører dig. Tangile var der på det her. Hvor er hende andre, jeg var? En gang, som gør tanker var der to. To million, nægeren, hvor er der? Trump, bum, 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 bange dig. Haha. Sangil hører. Hvad er det så? Everen, maran. Hvad er det så? Hada, sådan. På den anden side. Hada, sådan. Den her begivenhed vil gå over i verdenshistorien, hvor store ledere vil styre hele kloden. Trump har godt nok prøvet
skrællet af, at han har den største knap, og den altid er klar. Men det bliver vores store modige leder, der først får trykket på sin knap. Kan der have været de kugivån? Så med dig, jeg ved ikke, der tung i hulje, tangil. Så kan høre dig. Nangu, jeg tager tangil, når jeg hører. Bunde, bunde, bunde. Fungi, jeg man kan høre, jeg tog god. Vodtid, jeg tog. Tager ikke samtidig. Hvor fungi, da. Hvordan? Bare vinde. Everen, bare vinde. Hvordan? Så kan høre dig, jeg tog. Tung med dig, nej, jeg kan da høre dig. Hvordan? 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 Kim kan råbe, han kan skrige, så vi alle står helige. Stør nu stille, ingen snakke, eller står I en på nakken. Og der skal vi bare parere, vi vil som han agerer. Nu er han selv en del af bomben, det har nok gjort ondt i rum. Lad ham råbe, lad ham skrige, hvis han kan det. Men nu kan vi bare juble alle sammen. Vi har altså kendt hinanden i længe, og vi er meget forelskede. Åh, din kanchir, vil du blive skilt efter en uge? Jeg tænker på din bedstemor, dine onkler. Nej, ved du hvad? Hvad med din fætter? Han er klar til at begifte med dig. Nej, mamma, han er 30 år gammel. Hvad så? Han er stor og flot og god i skolen. Ja, han er god til dig. Sæt dig, min pige. Ja. Skal du høre? Ja. Danske er egoistiske. De først bliver gift 10 år. Vil du ende som... de engang har børn jo. Vil du ende som surnær på Bjørn og Birgitte? De løber efter små shababs, og de har syv i drivhus. Baba, de leger altså bare med børnene. Og jeg er rimelig sikker på, at det bare kartofler, de har i deres drivhus. Nej. Jeg tror, jeg ved mere end dig. Du skulle vide, mine unge dage. Hvad din unge dage? Hvad din unge dage? Hvad du siger til mig med din unge dage, hva'? Ikke noget, mine nej, unge dage. Nej, I forstår det ikke. Jo, vi forstår. Du ikke forstår. Vil du opvokse svineætende alkoholiker kartoffelbørn? Dansker, de ikke engang spiser ordentlig mad. Nej. Dansker, de kun spiser kartoffel. Ja. Og kartoffel. Ja. Og kartoffel, kartoffel ja. Og kartoffel med svinekød. Svinekød med kartoffel. De ikke engang lader at spise god mad som mamma. Nej, dansker, du lader jeg heller ikke shahada. Hvordan vil du opdage dine børn? Ja. De vil jo ikke adlyde. De kan jo ikke få noget af det her og det her og det her. Nej, baba. Og hvor vil du bede henne? Danske børn, de vil bruge et bætæppe som dyne og griste det til med deres små grisefinger. Prøv lige at høre her. Min kæreste står faktisk ude for en dør. Jeg siger dig, den svin skal ikke ind i min hus. Nej. Allah Akbar. Det er jo Marie. Min datter vil have dansk kæreste. Nej, ved du hvad? Du kender vores familie. Du har så mange gange. Du er en god pige, selvom du er dansk. Fortæl hende, dansk kæreste, meget dårlig. Mamma, hun er min kæreste. Gud, nej! Kartoffel! Ja,
skønt og jeres bifald fik os til at tænde. Om lidt så slukkes lyset her på scenen og i byen. Men først så vil vi slutte, som vi gør i Als Revue. Vi skal til at lukke, nu er det forbi. Og vi siger tak til alle jer for at blive. At I kommer og hører det på det, som vi formår. Et super publikum.